Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave reklame for en rigtig lækker butik, der hedder Deluxe Home. Og jeg har været så heldig at få sponsoreret nogle ting, som jeg rigtig gerne vil vise jer nu. Og Thomas skal optræde som fotomodel i denne her video, så se endelig med, det bliver så godt. Og der er også en bamse, som jeg har fået sponsoreret. Den er godt nok til mig, så jeg håber ikke, at Malle og Fia bliver alt for jaloux. Men I får også Malle og Fia at se på videoen, så ser vi, hvad de siger til den fine bamse. Så se endelig med, og jeg skal nok fortælle jer priserne på det, hvis I selv har lyst til at shoppe. Og i slutningen af videoen kommer der til at stå i videobeskrivelsen. Kommer der til at stå, hvor butikken ligger henne, og hvad jeg har også en rabatkode til jer, som også kommer til at stå dernede, og som jeg nok også kan nævne højt i videoen. Så se med, det bliver rigtig godt det hele. Jeg har været så heldig at få sådan en stor, flot Lexington-pose her. Og nu starter vi lige med denne her. Prøv lige at se det her spækbræt. Good morning, sunshine. Jeg er totalt solgt, og alle, der kender mig, ved, jeg er stor fan af Riviera Maison. Og det er som sagt for Deluxe Home, alt det her, jeg viser. Og jeg har en rabatkode til jer, som jeg nævner i slutningen af videoen, så I selv kan shoppe løs og få rabat. Denne her, ikke? Den kommer jeg til at bruge hver morgen, når jeg skal smøre morgenmad. Jeg synes simpelthen, jeg smiler, bare jeg kigger på den. Jeg synes, den er så fin. Og så Riviera Maison, altså det er jo sådan noget håndlavet noget, og det er bare så lækker kvalitet. Og så elsker jeg jo det der med de små tekster på de ting, Riviera Maison laver. Så den har jeg fået, og så har jeg fået, det er noget af det helt nye, der er kommet fra. Prøv lige at se denne her for Riviera Maison. Det er sådan en lille holder til tebreve. Prøv lige at se, hvor fin den er. Så kan I have tebreve hernede i. Jamen altså, den kommer jeg til at have frem, når jeg har gæster. Og der står også Riviera Maison her. Og det er lavet ud af sådan noget rattan, sådan noget flat her. Og så kan man lige se, så kan man have fire gange forskellige tebreve i. Ah, men jeg er helt solgt. Og så er det der, den er formet som et hjerte. Jeg elsker den! Og så har jeg fået noget her. Prøv lige at se. Er den ikke sød, den vandflaske? Jeg er totalt solgt. Der er et lille Riviera Maison hus indeni, og ja, når man sender gæster, så fylde den med vand og stille den på bordet. Jeg synes simpelthen, den er så smuk. Og lige om lidt skal jeg nok nævne priserne på alting, så I selv kan shoppe løs og også få rabatkoden, så I rigtig kan give den gas. Men denne her kan man også give som værtindegave, hvis man skal ud i stedet for en blomst. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Det kan man jo altså også med denne her. T1. Nå, så er der den sidste ting, som jeg ved, Malle og Fia. Vi skal se Malle og Fias reaktion lige om lidt. Fordi det her, det ved jeg, er en lille bamse. Riviera Maison laver jo også bamser og sådan noget. Så nu skal I bare se en sød bamse, jeg har fået. I mit yndlingsbrand. Er den ikke bare for cute? Så er der også Riviera Maison på foden. Ej, hvor er han sød. Jeg tror lige, jeg pakker ham helt ud. Prøv lige at se ham her. Er han ikke bare fin? Og man kan have ham til pynt. Det vil jeg jo gøre. Jeg synes simpelthen, han er så fin. Og helt blød. Men man kan også give den til sine børn eller børnebørn. Jeg synes simpelthen, han er for cute. Jeg skal bare passe på, at ikke hundene får fat i den. Fordi de vil nok bide den i stykker. Eller bide ham i stykker. Jeg synes simpelthen, han er så sød. Men ja, det var det her, jeg har fået sponsoreret for Deluxe Home. Og jeg synes simpelthen, det er den lækreste butik ever. Og Thomas har også fået sponsoreret en Lexington bluse, som han vil komme ind og vise jer lige om lidt og stå model for os. Men det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil oplyse priserne på de her ting, jeg har fået. Og så vil jeg give jer rabatkoden, fordi så kan I selv gå ind på Deluxe Home og shoppe og benytte jer af min rabatkode. Ja, så får I jo rabat, og så får I bare de lækreste ting. Så lad os lige snakke om priserne på tingene. Denne her lækre søde vandflaske med et lille hus inde i midten, den koster 179 kroner. Og 179 kroner, og så skal I tænke på, hvis I så også bruger min rabatkode lige om lidt, så får I det jo endnu billigere end 179 kroner.
Og jeg kan sådan set godt give jer min rabatkode med det samme. Min rabatkode er SANNE med store bogstaver, S-A-N-N-E. Alle sammen store bogstaver, og bare skriv det ind i rabatkodefeltet, når I shopper. Inden I betaler helt for det, så står der rabatkode, der skriver I SANNE med stort, S-A-N-N-E. Og så får I 15% rabat, så det er jo rigtig godt og rigtig meget rabat at få. Det gælder så ikke på ting, der er på udsalg, men ellers så får I 15% rabat på alt det andet. De har også tøj derinde, og de har også mærket Lexington. Det er ikke kun Revier Masson. De har også kvindetasker og mandetrøjer, og I skal gå ind og kigge på den butik. Den er så fed. Så nu har jeg lige skrevet det ned her, så kan I lige se, hvordan man staver til det. Brug koden SANNE med stort, skriver I bare i rabatfeltet, og så får I 15% rabat. Ja, det var sådan en fin vandflaske, som jeg også vil klart vil anbefale, man bruger som hvert indgave. Det vil jeg selv blive super glad for, hvis jeg skulle ud og få sådan en, i stedet for en buket blomster. Så er der denne her fine, det her lille fine spækbræt, Good Morning Sunshine, og det er jo helt vildt med. Det kunne jeg godt selv finde på at købe endnu flere hjem af, så vi har et hver, altså fire i alt, mig og pigerne. Så kan man selv ligge der om morgenen, sådan her, og så smøre sin morgenmad på det. Jeg synes, det er så sødt. Og det koster 139 kroner. Og 139, det er jo altså heller ikke så galt i forhold til, at I får så lækkert et spækbræt, og det er mærket Revier Masson. Og så pludselig får 15% rabat, hvis I bruger min rabatkode. Denne her ved jeg faktisk ikke, hvad det koster, fordi det er lige kommet hjem. Det er det sidste nye, den her teholder. Hvad hedder sådan noget til at tebrev i? En tebeholder, jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder. Men den er så cute. Måske står det på her. Jo, 259. Og så skal I lige huske, at I får rabat ved at bruge rabatkoden, ikke? Jamen, altså, hvad er den fin, den her. Jeg glæder mig til at få lagt tebrev i. Så er der ham Bamsefar her fra Revier Masson, som jeg er totalt vild med. Det er lige før, jeg vil sove med ham hver nat. Ej, så bliver Thomas nok jaloux. Jeg tror, han skal stå til pynt her i stuen. Men han koster... Hvad var det nu? Jeg tror, det var 179. Det var ikke så galt. Han var på tilbud i øjeblikket, så I skal skynde jer og slå til, hvis I skal have ham her. Han er så fin. Og husk, det hele købes inde på Deluxe Home. Og jeg lægger link i videobeskrivelsen til Deluxe Home, og skriver også stadigvæk, hvad rabatkoden er, så I kan huske det hele, bare ved at lige at kigge i videobeskrivelsen bagefter. Men ikke mere snak for mig. Nu skal vi nemlig se Thomas gå catwalk med den bluse, han har fået sponsoreret for Deluxe Home. Og husk, det er det lækre mærke Lexington. Så nu skal vi se ham. Jeg glæder mig til at se ham gå catwalk. Gør I ikke også? Og så kalder vi på Malle og Fie om lidt. Nu tror jeg, Søren Sofia kommer. Hej, skat. Hvad er det for en bamse for en flaske? Jeg vidste, du ville spørge. Denne her bamse, det er en, jeg lige har fået. Er den ikke sød? Jo. Den har vi fået fra Deluxe Home. Er det her spækbræt? Ja. Er det ikke flot? Det er godt nok en mini. Du må godt låne min bamse. Ej, hvor har du set det et hus? Ja, er det ikke flot? Skal altså, kan man have et vand med i? Ja, skal jeg ikke prøve at have noget vand? Så kommer far med vandet, og du har fået den nye bluse på. Ja, det har jeg da. Fra Lexington. Er den ikke flot? Oh. Prøv at se fars nye bluse. Må der et hus i? Prøv at se fars nye bluse. Er den ikke flot? Jo. Er den fra Lexington? Den er super lækker på. Ja, den klæder dig så meget. Nej, jeg skal lige se far prøve at vende op. Du må gå catwalk for os. Du skal se far lege fotomodel. Kigger I på far? Kom så. Du ser så godt. Du kom lidt tættere på. Ja. Jeg skal se. Åh, men altså. Det er sådan noget kabelstrik. Ja, det er noget af det mest... Ej, hvor er den flot. Ja. Jeg tror, det er noget af det, de sælger allermest. Jeg tror virkelig, de her kabelstrik, Lexington, tror jeg, de er meget populære. Også virkelig lækkert. Den klæder dig også i farven. Jeg synes, den der mørkeblå er så flot. Du skal gå mere catwalk. Det er ikke slut endnu. Det kan være, andre mand fik lyst til at købe den jo. Ja, ja. Kan det godt være. Og den er også fra Deluxe Home. Det er ikke kun ingeniører, de har. De har også trøjer og tasker. Og... Ja. Jeg ved ikke, kan du huske, hvad den koster, hvis nogen andre er interesseret i at købe den? Den er på udsalg lige for tiden til 597, tror jeg det var. Ja, hvad plejer den at koste? Den plejer at koste 995. Og der er meget at spare. Ja, så der er meget at spare. Så det er nu, I skal slå til. Og der er mange andre ting også på udsalg. Ja. Mor, ja. Må jeg godt pille det her af? Ja, det må du godt. Det er mærkeligt, fordi jeg har lige gjort det her. Og Malle, hvad så? Vil du også have bamsen? Vil du sidde med bamsen også?
Må Malle også låne min bamse? Hvad skal han hedde? Skal han hedde Frederik? Nej. Hvad skal han hedde, Malle? Jeg ved ikke. Hvad siger du, Sofia? Det ved jeg ikke. Frederik, det er da sygt til ham. Malle, så er det dig til at sidde med min du bamse. Du mener sikkert kaptajn, Frederik. Wow, så skal vi prøve at drikke. Og for det lille, altså det er fordi, der ja. Det ligner, der drømmede i, der drømmede vandet, og det har så lignet, at det, altså det så, det synes jeg, så lignet det, at det kravlede edderkop på din hånd. Nå, men ved I hvad, Pia? Vand. Denne her har jeg også fået af Deluxe Home, ikke? Og jeg tænkte på, okay, hvem kan læse engelsk? En af jer to, er der nogen af jer? Malle, vil du prøve at læse, hvad der står? Hvad står der, Malle? Jeg skal lige tykke munden. Det er bare okay. Imens Malle lige tykker munden, så overvej at købe et til os alle sammen. Oh, ja. Så vi alle fire har sådan et, vi kan smøre brød på om morgenen. Ja. Kunne I tænke sådan et? Yes. Malle, prøv at læse, hvad der står. Nej, Malle, prøv at læse pænt. Hvad hvis jeg siger det forkert? Det er lige meget, Malle. Ja. Jeg har altså også det er fuldstændig meget, Malle. Jeg har altså også sagt det forkert. Det ser godt. Det er lige meget. Må sige også tit nogle ting lidt forkert. Ved du hvad? Det sker der ikke spor ved. Jeg kan bare sige det på dansk. Nej, bare sige det på engelsk og så på dansk bagefter. Nej. Så sig det på dansk. Hvad står der? Det er så smart, Jaske. Ja. Det er så god morgen. Good morning, sunshine. Det er rigtigt. Og hvem vil ikke gerne have sådan en om morgenen? Ej, hvor fint. Jeg skulle altså optage, når du hældte op af den. Men det er okay. Jeg var ikke hurtig nok. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Jeg skal forme som et brød. Ja, men gud ja, det skal jo fortsætte et stykke franskbrød. Det har jeg ikke engang lagt mærke til, Sofia. Jeg elsker min ting. Er der nogen, der kan gætte, hvad den her den fik jeg også for Deluxe Home? Er der nogen af jer, der kan gætte, hvad det er til? Nu var I der jo ikke. Ja. Til lys. Nej, du har altså godt gættet. Nu er det Malle, men får et gæt på skift. Tænk på, hvad det kunne være til. Har du nogen idéer? Har du nogen idéer, Malle? Må man godt tage tre gæt, hvis man prøver. Ja. Vi ser, hvad altså, er, der gætter det først. Jeg tror, at det er sådan noget, hvis nu at det er mors dag eller fars dag, så kan man putte en ting ned i. Eller Valentine's dag. Ja. Det er det lige om lidt. Så skal man jo noget med hjerter. Ja. Det er en god idé, sådan en gave i Valentine's dag. Ja. Var det men, det? Nej, fordi du skal jo gætte, hvad det er til. Hvad tror I, det her er til, Malle? Åh, fire rum. Hvad kunne det være til? Nej, ja, det ville man nok bruge den til, hvis man var barn. Men hvad var du sagde før? Sagde du fyrfærdslys? Det er bare lys. Og hvad siger Malle? Lys eller lyses til. Nå, hvis jeg siger, det starter med T. Bøvser du, Malle? Nej, jeg kører endelig mig selv. Okay. Er det et navn? Det starter med T. Er det et navn? Thomas skal være inde i den. Jeg kan ikke være der. Det starter med T, og det er noget, der ikke er særlig stort, som der kan ligge i de fire rum. Jeg og det er noget, der er ikke er særlig stort. Hvad? Hvad er det? Et tog. Et tog? Det er da kæmpe stort. Malle. Sofia? En tekop. Ej, du er tæt på nu. Ja. Sofia? Tekande. Nej, Malle. Kom nu, jeg er så tæt på. I siger faktisk noget af ordet. Ja. Ej. Hvad laver man te med? Te. Hvad siger Malle? Te kende. Nej, nej, der kan ikke være en kende i. Jo, der er en kende, hvis det er nogen. Men det havde jeg sagt. Sofia? Er det en tekop til rabat? Nej. En tekop. Man gør sådan her med det. Ja. Te. Hvis Malle? Ej, jeg ved ikke, hvad det er. Ja. Nej, det kan ikke være. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, men jeg ved ikke, hvad den hedder. Ja. Er det ikke sådan nogle teposer? Jo, tebrev. Ja, jeg tror, Sofia vidste. Det havde regnet ud. Det men det er svært lige at vide, det hedder tebrev. Det er, hvor man gør sådan her. Ja, der er sådan en sød lille matros her, hva'? Er han ikke for cute? No. Og han er, altså på tilbud, han er på tilbud lige nu. Ja. Jeg tror, det er 179, som man skal slå til. Ja, det var ikke galt, faktisk. Men man kan ikke bruge rabatkoden, hvis det er på udsalg. Fordi så er det sat så meget ned i forvejen. Ja. Men alt det andet, der ikke er på udsalg, der kan man jo bruge rabatkoden, ikke? Ja, det er. Ja. Og jeg kan godt bruge pille, fordi det gør ondt i mit øre.
Har du fået en ørerne skat? Ja, det kan vi finde ud af. Ja, men tusind, ja. Tusind tak, ja, tusind til Lux Home. Også tusind tak for den her flotte, flotte bluse her. Den, ja, er så glad for, du ser den så godt ud. Virkelig god. Daddy. Din kone er også glad for, Daddy, den til dig. Nå, det ser godt ud. Ja. Hvorfor må jeg kun sluge en halv pind? Fordi at du vejer ikke så meget skat. Nå, det snakker vi om bagefter. Men tusind tak til Lux Home, til Lux Home for de fine ting. Og husk at følge dem på Instagram og Facebook. Og rabatkoden ligger som sagt i videobeskrivelsen. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Tak til Lux Home. Kan I sige tak fordi I så med? Hej, tak fordi I så med.